ting, som jeg også glædes over, når jeg går til ridning. Nu er jeg på vej hjem fra Herning, og en af tingene er det der med, at man har en rytter med, eller man har en træner med. Altså hvis man har gået banen med sin rytter, man hjælper på opvarmningen, og man følger rytteren ind i arenaen, at man sammen falder, rejser sig og skriger højt, når man vinder af glæde. Det er også det, der gør ridning som en fantastisk oplevelse. Altså jeg kan blive sådan helt anspændt, og når hun kommer i mål, helt fyldt med glæde inde i mig over, at rytteren er glad. Så det der med, at man deler oplevelsen med nogen, med sin rytter, med sin træner, nogen, som følger en, eller som man selv følger og hjælper, det er en helt fantastisk oplevelse i hestverdenen. Og den er også en af grundene til, at ridning bare står som nummer 1 på min liste, uanset hvad der sker.